Hej og velkommen til den tredje video i serien om JavaScript. I dag skal vi se på noget som hedder variabler. Variabler det er ligesom en slags beholder, som du i JavaScript og i alle andre programmeringssprog kan bruge til at putte information i. Et eksempel på en variabel kunne være en variabel som indeholdt et navn. Og variabler kan være forskellige typer. I næste video ser vi på flere forskellige typer. I den her video skal vi bare se på, hvad variabler de er. Så et navn kunne fx være en tekststreng, og det kunne vi prøve at lave. Måden man laver en variabel på, det er at man først skriver var for variabel, så skriver man navnet på den variabel man gerne vil lave. Jeg vil gerne have at min variabel skal hedde navn, og inde i den vil jeg gerne have at den skal indeholde et navn. Og der kunne jeg skrive Jakob. Og læg mærke til at jeg sidder det i gåseøjne, fordi det er en tekststreng. Nu har jeg så lavet min variabel. For at så teste om den virker, så kan vi prøve at skrive document.write. Og herinde der kan vi så skrive vores variabel. Det vi så gør nu, det er at vi her hvor vi skriver navn, beder JavaScript om at hente indholdet af variablen navn heroppe fra. Og det er altså Jakob, og det sætter den ind her i stedet for navn. Og så vil den her jo selvfølgelig udskrive det. Så lad os prøve at se om det virker. Og variablen den skriver navn. Vi kunne også prøve at gå op og ændre på vores variabel heroppe nu. Ændre den til et andet navn. Sådan her. Og så vil vi se, at navnet, som bliver udskrevet her, det ændrer sig også. Variabler kan være praktiske, hvis man gerne vil bruge den samme værdi i et program mange gange, eller gemme den til senere. Så hvis nu at vi gerne vil skrive den samme ting mange gange, så i stedet for at skulle skrive det hver gang, altså ved at skrive document.write, og så skulle skrive det hver gang herinde, så kan vi bare bruge en variabel i stedet for. Så hvis vi kunne lave en anden variabel her, som hed lang tekst, og skrive, det her er en lang tekst. Og variabler må selvfølgelig ikke være med mellemrum. Så kan vi så her skrive lang tekst og lang tekst. Og så slapper vi for at skrive det samme 2 gange, selvom det egentlig bliver skrevet 2 gange. Her kan variabler altså være rigtig smarte. I næste video der skal vi så se på flere forskellige typer af variabler. Så det var alt for den her video. Jeg håber du fik noget ud af den, og så ses vi i den næste.